Hvad så allesammen, og velkommen til min kanal. Mit navn er som altid Stigels, og jeg er som altid min Freds. Jamen, så er virkelig undlødelig. Ja, for jeg fik ikke gjort den helt rigtigt. Jeg er ked af den sorte kant, men det er simpelthen fordi, at min webcam simpelthen ikke filme i sådan en vinkel, så den kan udfylde hele skærmen. Og i stedet for, at det kun skal være sort kant nogle steder, så vælger jeg bare at lave sort kant over det hele. Jeg er meget ked af, men det er simpelthen noget at gøre med mit webcam. Og så vil jeg egentlig have lavet det, som jeg plejer at gøre, hvor jeg lige sætter mit logo op i hjørnet, og The Sigils og alt det der, ja. I ved, hvad jeg plejer at gøre. Jeg er i hvert fald jer, hvad jeg plejer at følge med. Så nogle af jer måske ved, i hvert fald nogle af dem, der kender mig i til nogle af jer, der i hvert fald kender mig i virkeligheden, så ved I nok, at jeg er begyndt at spille guitar. Jeg startede egentlig med at købe den elektriske guitar her, i forhold til noget, der hedder Scene Din, som jeg rent faktisk vandt. Som er noget, min klasse, altså 9. klasserne, holder hvert år på min skole. Og jeg vandt underholdningsdelen, hvilket jeg overhovedet ikke havde forberedt. Før nu havde jeg forberedt en tysk sang og dans, som jeg havde øvet mig helt sindssygt på. Den vandt jeg så ikke på, desværre, men jeg forestillede mig at finde anden plads. Men det er kun førstepladsen, der vinder noget, så men jeg vandt underholdning. Jeg var sjovt nok overhovedet ikke at forberede mig på. Jeg lavede 2 forskellige shows endda. Men jeg vandt. Ja, det var sgu meget sjovt at prøve. Men efter det så... jeg prøvede at spille bass til det der scene af din. Bare for sådan noget for sjov lorte noget i min klasse. Min gode ven, han spiller guitar, og han er vanvittigt stykke til det. Og jeg tænkte... Han er meget nice. Ja. Jeg så den her guitar sammen med en forstærker. Og lidt forskelligt. En her, en elektronisk stemmer, stemme-gitaren. Udover det har jeg købt en hele, sådan en lille guitar. Det er strenge. Rigtig sød og sjov at spille på. Det giver nogle underlige lyde, men... Og så har jeg lånt min fætters akustiske spansk guitar. Står derom, som vi også kan kigge på en lille smule senere. Men allerførst vælger jeg da... Jeg kan ikke lige fortælle jer det jeg købte. Det består af sådan en guitar her, en elektrisk guitar, en meget standard sort-hvid, 6 strenge. Der er nogle forskellige toner. Man kan stille på 2 forskellige toner, som den ene gør det piver lidt. Jeg ved ikke om I kan høre nu, men ellers kan I i hvert fald høre dem lidt. Den plejer normalt at skrue helt ned. Den skal normalt stå på en lille smule, men jeg bruger mig faktisk ikke særlig meget om den der piver. Kun hvis man spiller på de nederste her. Så er der den lille stik her, som gør, at den piver også, hvis man tager den nederste og den øverste. Men det giver altså nogle typer dybere toner. I forhold til, hvis den sådan står her og spiller på den nederste, giver den lidt anderledes lyd. For eksempel, hvis nu jeg vil spille på de 2 midter, så sætter jeg den i midten. Så det kigger vi på. Så følte der også den her stik med, som er med til at ændre lyden. Vi lader det prøve at høre. Der kommer jeg også til at høre det lidt senere. Så. Ja, allerførst vil jeg egentlig prøve at starte med at spille en meget klassisk en. Jeg har prøvet at stille den på Smoke on the Water. Jeg er sikker på, at I alle sammen kender den. Det er en mest legendarisk soloer. Jeg er nogensinde blevet spillet på guitar, med garanti. Jeg har en anden stol, fordi at den anden normale kontorstol til jer, der plejer at se mine videoer, den er altså en lille smule stor at sidde på, når man skal spille guitar, så armlænende også i vejen og sådan noget. Den er en lille smule bedre, men jeg synes da, at vi skal prøve at komme i gang. Den normale Smoke on the Water spillet på de 2 meters strenge. Altså der er egentlig 6 strenge. Ja, man tager ind tommelfingerne og pegefingeren, så man 2 ind. Så man ender på de 2 midterste. Så sætter man lige sin lille stik i midten, sådan så man får den bedst mulige lyd ud af det. Og spille den på 3. fret, 5. fret og 6. fret. Fylder om hvad fret er. Så er det altså de her, I kan se, der er sådan en lille pind der, den fordeler dem.
Så det er 3., 5. og 6. Så du kan se det der. Den lille prik er på de ulige spreads. Så over til engelsk. Så lad os starte med at høre, hvordan den egentlig normalt spiller. Start med, da jeg var mindre egentlig, der lærte jeg egentlig bare på at spille på det øverste. Jeg synes lige, vi skal prøve at høre det. Nu vil jeg ikke snakke, men færdig med at vise jer det, så ja. Nej. Hør mig. Lidt smule. Tager mikrofonen. Ja, det var egentlig den originale. Spilles på de to midterste. Ja, som sagt, så lærte jeg det med at starte på den første, fordi jeg havde engang sådan en spansk guitar selv. Men den solgte jeg, fordi jeg ikke brugte den. Så der, altså, der, det er egentlig det samme. Så bruger man egentlig bare tomfingeren. Selvfølgelig ikke den originale. Personligt synes jeg, at den originale får en lille smule for pivet lyd. Og som jeg har egentlig skruet fuldt op på bassen lige nu faktisk. Stærkeren. Jeg synes altid, at den får en for pivet lyd, så derfor spiller jeg på bang. Hvad hedder det så? Det hedder så 4 og 5. Man tæller nedefra, altså 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Spiller det altså på 4'eren og 5'eren. Jeg kan lige prøve at høre det faktisk, fordi at jeg synes, det giver en meget bedre lyd, når der er den der lille bas på. Vi prøver at høre det. Personligt synes jeg, det giver en meget bedre lyd. Jeg ved det selvfølgelig ikke med jer. Skriv det i kommentaren, hvad I synes er bedst. Jeg synes helt klart, den bedst en lille bitte smule bas. Hvilke af de to øverste strenge? Det er altså bassstrengene. Så jeg synes, det giver den der lille sidste ting, som gør, at det lyder. Så ja, det er jo bare mig. Men skriv i kommentaren, hvad I synes var bedst. Om min version, eller om det var den originale version. Eventuelt kan man også sætte en slutning på, så slutningen bliver en lille smule anderledes faktisk, så i stedet for, jeg vil sige, så i stedet for 5 fingerakkord, i stedet for 5 fingerspil, så bliver det 6 fingerspil. Så vi prøver at høre det. En lille bitte ændring. Eventuelt så kan man jo spille den, altså den bliver spillet flere gange. Det er jo ikke bare sådan en, som bare kører. Altså den bliver jo ved med at køre. Den bliver jo kørt flere gange. Jeg synes lige, vi skal prøve at spille det. Men til starten med, vil jeg lige vise jer, hvis man sætter plekter på, giver det altså en lidt anderledes lyd også. Altså skal man selvfølgelig bare huske at ramme de rigtige strenge. Synes jeg også lige, hvor hurtigt vi skal høre, inden jeg prøver at spille den fuldt ud. Lige vi skal prøve at spille.
gælder jo selvfølgelig om igen at ramme de rigtige. Jeg får ikke ramt den, kun den ned, kun fire strenge på et tidspunkt nogle gange, og det er selvfølgelig ikke optimalt. Men det er jo hvad der sker. Men det gav altså lige den der, det er det sidste ryst sangen, altså. Det kan jeg jo faktisk godt lide. Jeg synes lige, vi skal prøve at spille det, og så synes jeg, at min slutning på, efter tre gange, skal vi sige. Tre gange. Sådan cirka sådan det lyder, hvor det selvfølgelig bare de midterste strenge, de spiller på den originale. Så ja. Det var i hvert fald The Smoker in the Water. Ja. Hvilket altså, ja. Måske en af de mest legendariske soloer, der er blevet spillet. Så i professionel form. Jeg synes, jeg er i hvert fald kæmpe fan af den. Inden vi smider den elektriske væk, så synes jeg også lige, vi skal gå videre. En jeg stadig øver mig på, en jeg ikke er skide god til endnu, men jeg øver mig på den, det er Thunderstruck introen. Hvis man har set videoen, så ved man også, hvor vild den intro er. Allerførst, han bruger ikke plektræet hernede. Det gør han ikke. Han spiller på den næste nederste streng, hvilket betyder, vi tager den lige helt ned. Hvilket betyder, at lige om lidt, når jeg sætter min mikrofon ned til, så vi måske kunne høre en lille piven. Hvor det sætter lige en lille smule ekstra på. Ja, det er ikke skide sjovt. Kan jeg skrue lidt ned på middle, altså midten af det, den bliver en lille smule lavere. Gengæld får den altså en helt anderledes lyd. Det bliver meget mere sådan agtig. Og den foregår altså på fret 4 og 7. Foregår den på 5 og 8. Og så kører den altså ned til fret 12, 10 og 9. Så hvis vi prøver at køre den stille og roligt til start med med plektræ, og så derefter så fortæller jeg lidt om, hvordan han rent faktisk kører den herop. Det han bruger den jo rent faktisk ikke plektræn. Han kører bare med fingrene herop, og så skifter han bare. Så, men jeg synes lige, vi skal prøve at høre det. Det er sådan, det lyder, men som jeg sagde, han kører den rent faktisk kun sådan her. Så han bruger slet ikke de her fingre hernede. Det jeg gør, det er, at jeg tager lige etterstrengen og treerstrengen, og så holder jeg bare lige på dem, fordi så er jeg sikker på, at hvis de andre skulle blive rammet, så giver det altså ikke nogen, rigtig nogen lyd. Så bare det er sådan for en sikkerheds skyld.
Det er noget af det, jeg øver mig på, fordi at han trykker først ind på den her lyd. Ud over det, så trækker man den altså lige nu. Og det er bare at kunne køre den ekstremt stærkt. Det er jo helt vanvittigt, men det er stadigvæk en, jeg øver mig på. Så den er tredje sang, eller en tredje melodi, som er en solo, ikke en... Jo, det er faktisk også, jo, det er også en intro, faktisk. Det er Sweet Child of Mind. Hvis I kender den fra Guns N' Roses, som lyder sådan her. Eller, som sagt, jeg øver mig stadig på den, så jeg ved ikke, hvor godt den bliver. Til sidst, men som sagt, det, altså, jeg har begyndt på den i forgårs eller sådan noget, og igen, det kører meget stærkere end det her, men det er bare for, altså, at lære fingerspillet og bare lære det i det hele taget. Også en vildt god en, prøv at gå ind og høre det, så vil jeg også forstå, hvorfor jeg kan lide det, eller hvorfor jeg kan lide den. Men nok for den her, godt tilbud, 1400 kroner tror jeg nok. For guitar, tre standard plektre, forstærker, en god forstærker, 30 watts forstærker, og så også, det er også en forholdsvis stor forstærker, den kan spille rigtig højt, så ja, elektroniske stemmer, som man både kan bruge på ukulele, akustisk guitar, hvad hedder det, bass og akustisk guitar, jeg er faktisk meget glad for det. Men nok for den elektriske guitar. Rigtig mange andres melodier, som jeg øver, det er akustiske melodier, hvilket betyder, at det er ekstremt svære at spille 100% på elektrisk guitar, fordi lyden bliver bare ikke det samme, selvom man stiller forstærkeren 100% rigtigt. Så lyder det bare ikke rigtigt. Det gør det bare ikke. Meget gerne være stemt. Igen, altså man kan spille præcis de samme melodier, som man kan på den anden. Altså. Jeg er faktisk en som jeg glemte at fortælle jer. Slår det højt, som jeg ikke. Ja, det kan jeg sige. Seven Nation Army. Også rigtig god spil på elektrisk. Ja, så skifter den egentlig ind til de to midterste. Og igen, der kører man på plektren, så den lige får den sidste power. Bare fin. Nej, nem en, fordi den bare kører sådan der, og den kører sådan igen. Den laver sådan en der på et tidspunkt, I don't know.
Ellers er det bare guitar, trommer og ja, sang. Ekstremt nem og ekstremt god. Gå ind og hør dem, dem som jeg nævner her. Seven Nation Army, Smoke on the Water, hvad ellers? Sweet Child of Mine. Gå ind og hør dem, det er ekstremt gode. Men det var det første melodi jeg prøvede at lære. Det var rent faktisk Wonderwall med fra Oasis eller Oasis med Wonderwall, som kører lillefinger og ringfinger på ring 1 og 2 på fret 3. Og så starter man egentlig med langfinger og pegefinger på fret 2 på streng 4 og 5. Og som, sådan som jeg startede med at lære det fra min gode ven Johan, var egentlig at sige 1, 2, 3, og 1, 2. Starter man egentlig simpelthen, nu kan jeg lige fylde mine fingre, så kan I også se, hvordan man egentlig skal holde den. Starter man egentlig bare 1, 2. Der skal vi så lige over til, hvor jeg spiller på alle fire. Selve melodien er rent faktisk ret svær, og jeg er ikke sikker på, at jeg stadigvæk har den. Men jeg har i hvert fald noget nærmere på den, som I hører til allersidst. Som I egentlig nok kunne se, par, hvad hedder det, ringfinger og lillefinger bliver på ring 1 og 2 fra 3. Så skiftes langfinger og pegefinger fra fra 2 til 4. På fret 2 næsten, så laver man egentlig en G, hvor pegefinger bliver der, men langfinger rykker op på fret 3 på streng 6, altså den øverste, er egentlig en G med ringfinger også. En normal G, det er egentlig bare sådan det ud, så følger man selvfølgelig der, så rykker pegefingeren egentlig af, langfingeren ned på fret 2, ned på streng 3, hvor man så spiller på, hvis man vil have bas på, spiller man på uden 6'eren, men de fem andre strenge, der spiller man bare på de fire nederste strenge. Selvfølgelig kan man sætte lidt gas på, hvor man bare spiller på dem alle sammen. Altså. Og så den sidste en, sidste akkorde er, hvor lillefinger og ringfinger bliver der, stadig på de to nederste strenge, fret 3, men, og langefinger bliver også på fret 2, streng 3, men pegefingeren går på fret 2, streng 4, og egentlig, så starter man egentlig bare forfra, og rykker dem op på streng 4 og 5, og starter man forfra. Jeg lærte det sådan her. Jeg går stille og roligt videre til 1, til 2, til 3, til 4, og sætter en lille smule mere fart på, og så stopper den på og det her lidt blod tarmen. Starter med 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Se, at der gik jeg fra 1 til 2 til 3 til 4 og til sidst kørte jeg den på 4 og jeg satte bare farven rigtig højt op. Sådan ret højt op, hvor jeg bare kørte den egentlig, og så var det bare fingerspillet hedder der skulle følge med. Jeg også bare at vide at hvis fingerspillet ikke følger med, så mister man altså, så går det galt.
originale så, melodi kører egentlig på ned, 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 op, op, ned. Ned, ned, op, op, ned, ned. Så det lyder egentlig, men jeg ændrer den lidt på den. Jeg skal nok lære den på et tidspunkt, og så kommer den også ud, hvor jeg spiller den rigtigt. Men jeg ændrer den altså sådan, så jeg starter med de tre dybe. Så ændrer jeg den hurtigt, sådan så på den sidste af de tunge, går jeg over til en lidt hurtigere en, hvor jeg simpelthen siger. Så ændrer jeg den fra på de tre akkorder, altså G'eren og ja, de to næste. Så kører jeg, starter jeg med ned, kører jeg ned igen, jeg kan ikke huske, om jeg kører ned igen faktisk. Og så kører jeg i hvert fald to op, og så kører jeg en hurtig en, hvor jeg lige kører op, ned, op, ned, op, ned. Og så er det bare en. Det er faktisk en lille smule forskelligt, men det vil jeg prøve at få at høre. Sådan her kører jeg den i hvert fald. Sådan kører jeg den egentlig. Jeg vil prøve at køre den. Jeg kan ikke helt kan jeg sagt. Kør den. Den sidste sang med melodi og øvrigt på, det er Wake Me Up med Avicii, som kører Erik Strengtast, som man kører Erik Strengtast, og jeg er på ingen måde i stand til at spille den nu, men jeg øver mig. For det første, er helt ekstremt svært, den første akkord er helt ekstremt svært, den bruger alle fire fingre, og så altså, skal den bare altså, virkelig strække ud. Og med en, der er en lille smule tykhåndet som mig, så er det en lille smule svært. Og så kører den altså på ned, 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 op, ned, op. Altså, og så kører den bare. Den kører ekstremt takt. Hurtigere end jeg kan følge med. men det er derfor, man øver sig. Og den første akkord ser simpelthen ud til pegefingeren. Fret 2 på 5. streng. Og langfinger på fret 3 på 2. streng. Og ringfinger på fret 4 med på 4. streng og lillefinger på fret 4 på 3. streng. Og der skal man altså trykke okay hårdt ned, og man skal også huske på, man må ikke ramme de andre strenge ind af de fingre, man holder ned med, fordi så får den altså en underlig lyd, og så kører den bare. Skifter den til en G. Kører den ned en C. Nej. Og så kører man altså kun på de fire nederste. Og så kan man godt køre en lille smule op, måske på 5 strenge, måske 6. Altså kun måske 6. Og man fortsætter altså med en C'er. Og altså, den er helt ekstremt svær.
For bare lige hurtigt køre den en gang. Så, ja. Tusind tak til min fætter Lukas, Isaks AP, fætter P. Lukas, tak fordi jeg må låne din spansk akustiske guitar. Man kan se på formen, at den er spansk. Hvis den har den der lille indhak, som den ikke har heroppe, så er det en western. Men uanset hvad, tusind tak fordi jeg må låne den. Ja. Ja, det var egentlig alt, hvad jeg havde for nu egentlig. Tak fordi I gad at se med. Jeg vil blive træt. Så jeg skal også op i skole i morgen. Jeg håber lige, at jeg kan nå at opleve den her video, inden jeg når i seng i hvert fald. Så uanset hvad, tak fordi I gad at se med. Tak fordi I gør så med. Tusind tak fordi I gør så med. Husk at like videoen, hvis I vil have flere musikvideoer, guitarspil, videoer, et eller andet. For hvis I vil have, at jeg skal undersøge et eller andet om det guitar forstærker, I don't care, skriv det i kommentaren. Altid husk at subscribe. Men inden I subscriber, så husk lige at del min YouTube kanal, eller bare videoen, sådan, så den bliver delt af jeres venner, for eksempel ved på Facebook. Er nok det største sociale medie, der findes. Eller lige sat et Snapchat-billede af min kanal og sende det til alle jeres venner. Så vil jeg være super glad. Hvis kanalen vokser, så bliver jeg bare endnu mere glad. Så kommer der flere videoer, så hvis der kommer flere videoer, bliver I glad for videoerne, håber jeg. På den måde vokser kanalen. Og det er selvfølgelig noget af det, jeg gerne vil opnå, og noget af det, I gerne vil opnå. Så ja, uanset hvad. Tusind tak, fordi I gad så med. Altid husk like. Så hvis der er noget kommenterer, som jeg lige har sagt. Og for altid husk subscribe, så bliver jeg mega glad. Ses. Mit navn er som altid Sigels, og I er mine friends.